Kvitchenko, det er din comeback-kamp for FC Midtjylland, og hvilken fan og bud, der har været til den her kamp. Prøv lige først at sætte på ord på, hvad det betyder for jer drenge at få sådan en opbakning. Ja, det betyder rigtig, rigtig meget. Jes Torp, han snakkede om, før vi startede, at der kommer rigtig, rigtig mange. Så vi var allerede lidt op på beatet, kan man sige, i forhold til at præstere for fansens skyld også, fordi nu var de rejst hernede til kulden og til den gode bane, så skulle der altså også leveres, kan man sige. Så det var dejligt at kunne give dem en god start på den her sæson eller halv sæson. Fortæl lige lidt om den her kamp, du lige har spillet. Jamen, det var jo med krigergenet ude på tøjet, masser af duelspil, og det kan jeg også godt lide. Det er dejligt nok at komme i gang på den her måde. Det er bare lige på hårdt, kan man sige, i forhold til det fysik, som Horsens ligger for dagen, men vi kan også godt komme med det, og vi viser virkelig langt ned ad vejen, at vi kan stå imod, og vi får skiftet en lille smule fra første til anden halvleg, hvor vi ligesom får lidt mere styr på det, og egentlig kører den forholdsvis sikkert hjem, især når vi så får scoret det her forløsende 2-0-mål fra Frankie Boy, så det var dejligt. Nu var det ikke en kamp på MCH Arena, men det var trods alt en kamp for dig tilbage i FCM-trøjen. Var det specielt for dig, eller var det bare en kamp som alle andre? Nej, jeg synes, det var rigtig specielt at være tilbage igen og få lov til at vinde hver i nummer 28, som jeg faktisk fik debut på den her bane her, da jeg var 17 år gammel, tror jeg. Så det vil være mange år siden, men det var fedt at få lov til at komme ind på Kasse Arena igen.